Kør det. Check. Goddag, velkommen til. Det er simpelthen stadigvæk Kasper Højhus, der bygger hjemmestudieprojekt. Sidste gang i første afsnit, der fik vi lavet de her, og det er blevet helt vildt lækkert herinde i rummet med lyden. Og i dag skal vi bygge 3 broadband-absorber, der skal hænge herhen på væggen herhen. De er 60 cm hver. Det er derfra og dertil, og det er bare top nice. Så vi skal jo lige bruge nogle ting til at lave de her absorber. Først så kan I lige se her, hvordan det færdige resultat det kommer til at se ud, og så går vi i gang med at bygge. Det må godt være sådan lidt. Ja. Sådan her ser det færdige resultat ud. Vi har lavet det samme stof som udsiderne. Det var lige hvad jeg synes det skulle være. Lad os se hvordan vi bygger dem her. Det er forvirrende. Fedt. Action. Vi er simpelthen rykket indenfor. Det er sommer i Danmark. Og det er jo selvfølgelig regnvejr, så vi gider ikke stå udenfor i dag. Vi skal bruge nogle ting her til at lave vores terrænvat. Vi har vores terrænvat. De kommer i pakker af 2. Det koster 185 kroner cirka for sådan 2. De er noget dyrere end anden isolering, men det er dem vi skal bruge. De hedder forresten terrænvat erhverv i dag. Bare lige hvis der var nogen der skulle være i tvivl. Udover det, så skal vi bruge 2 pinde, der er 99,5. Og det er igen vores høvlede forskalling, der er 22 x 45 mm. Det er dejligt billigt. Det koster cirka 6 kroner per meter, så det er ikke mange basører, det løber op i det her projekt. Så skal vi bruge en pind på 95 cm. Så skal vi bruge 2 pinde på 55 cm. Og en pind på 45 cm. Det var godt nok mange penge. Ja, det var. Derudover så skal vi jo bruge noget stof til at hænge på vores ramme. Jeg har det samme stof som herover, og ligesom sidste gang, det var det der stof, der var så pisse genialt. Det er mørkt på den ene side, mørkt med lysmønter på den ene side, og om på den anden side, der er det lyst med mørkt mønster. Det bliver fedt. Vi skal bruge vores trælem, vi har også brugt herovre før. Der er stadigvæk masser af tilbage. Husk at sætte låg på jeres lim, når I er færdige med at bruge det. Det er helvede. En skruemaskine. 2 slags skruer. 3,5 x 50/35. Og nogle der hedder 5,0 x 120 x 60. Jamen, det var der nogle store skruer. Det er det. Så har vi vores klipspistol igen fra før. El-klipspistol. Det bliver vi glade for. På kaffe. Inden vi lige går i gang med at samle det, så har jeg lige lavet en lille model her, hvor det bare lige er lagt op på bordet, hvor I kan se, hvordan det er meningen, det skal samles. Nå, vi starter. Vi skal have samlet en ramme. Vi har de 2 pinde, og med, ligesom med træet til vores Super Chunks, så er det stadigvæk afrundet på den ene kant. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men det er det. Det er ikke så vigtigt i det her byggeprojekt, men nu tager vi alligevel og laver hele den øverste del med den runde kant på ud af. Så vi har taget vores bordplade op, som vi må bruge lim på. Og vi starter med at skrue en skrue i en af vores pinde på 99,5. Og igen, alt hvad vi samler, det bliver samlet med en skrue. Vi tager en af vores pinde på 55 cm. Den får lige lidt lim. Og ja, fuck det. Ja, de fanger den sgu. Ja. Sådan der. Vi sætter lige et par fingre på til at tjekke, at for at tjekke, at den passer her på bagkanten der og på kanten her. Og en skrue i. Vi kan også simpelthen det samme ned den anden ende. Ding ding. Vi skal have en pind i midten. Og det er simpelthen fordi, den skal bruges til at spænde den der bat fast med. Så den lægger vi lige på her. Målet, der er 50 cm. Så vi laver lige et mærke, 25 cm inden her. Og det samme i den anden ende.
Jamen hvorfor dog det? Jamen det er fordi, så er det dejligt nemt lige at finde ud af, hvor den skal være henne. Vi giver vores pind lidt lige. Vi har vores streg der, det vil sige, at vores pind den kommer til at ligge her. Så cirka der i midten. Der får den en lille smule. Og så kan vi holde vores pind på her. Og den skal passe til overkanten heroppe. Og til vores streg. Det er nemlig bare pissmart. Så ved vi, nu ligger den der i midten. Det samme er i den anden ende. Får lige lidt lim. Og skrue i her. Passer op til kanten. Og til vores streg. Så har vi vores sidste ende hernede. Lidt lim på. Det skal ikke være for nær endda. Det sagde hun også ikke over. Der skal en sidste finde nok. Passer igen her til kanten. Passer til kanten, den passer til bagsiden om. Der er telefon. Ja, også. Ja, vi skal have den sidste pind skruet i her. Det passer ikke helt længden, så den bliver lige presset lidt med en finger. Det er heldigt, det er træ, det kan give sig. Det er jo så om på den anden side godt nok, det skal passe nu, men det tror jeg, I har fattet. Så. Det er vores ramme. Den blev lavet. Og den er færdig. Den skal vende med den her tværpind, der er kommet i. Den skal vende opad. Så skal vi have lagt noget stof på den her side. Vi har jo stof, vi skal have på rammen. Jamen det fortalte du da ikke noget om i starten, at man skulle bruge noget rødt stof. Nej, det skal I heller ikke. Men det var det stof, jeg havde købt i første omgang i IKEA, men som ikke er særlig fedt, fordi det er meget gennemsigtigt. Så det bruger jeg bare lige som bonusstof. I kan bare bruge det samme stof, som I skal have på rammen. Det betyder ikke så meget. Lægger stof på. Det skal bare passe til rammen. Der skal ikke være noget, der kan bukke ud over sådan noget. Så det tager vi her. Klipper henover her. Det går rigtig godt. Det er så godt det her. Yes. Den kører. Vi tager vores stofkant. Der er det pisse smart at tage en af de der stofkanter, som er lavet fra fabrikken af, fordi de er som regel lige. I hvert fald mere lige end det, vi fik klippet lige før. Og den bliver skudt fast der. Og vi holder den stram her hernede. Der ligger det bare. Det vil dreje en lille smule, så den får sgu lige en her i midten. Og en der. Og så vi skal jo satme være sikre på, at det holder. Så lad nu være, hvad det er egentlig, klips her. Vi fik det skudt på her på den ene side. Så vi vender den om. Den skal satme også skydes på over på den anden side herovre. Ligesom da vi lavede vores supertøj. Det er nemmest at starte i midten. Så vi strammer det lige til her. Knald, fik den en. Så skal vi stramme ud herover. Der har måske været lige stramt nok med stoffet der. Lad nu være at spare på det. I har ikke givet særlig mange penge på det, så man kan lige så godt købe rigeligt. Så mangler vi bare lige at skyde enden på hernede. Så har vi fået skudt vores bagbeklædningsstof på. Det skal så klippes af. Igen, lortet det bliver dækket til, så det behøver vi ikke at bruge alt for meget tid på at stå og klippe pænt det her. Det skal bare af. Vi har fået lavet vores ramme med stof på. Pind den bagved. Det bliver så godt. Så skal vi have smidt vores isolering herop på den her. Jeg har fået en ny assistent i dagens anledning. Han hedder Ulrik. Han giver mig lige en hånd med den her plade op på. Hvad er det så, jeg skal sige her? Nu skulle gerne passe, at den lige rager en lille smule ud over. Ja. Når I håndterer det her isolering, så pas på, også når I køber den dernede. Knæp! Så pas på kanterne på isoleringen, fordi det er dem, de bliver lidt synlige igennem stoffet. Så pas på, at I ikke kommer til at ødelægge hjørnerne, eller de her kanter, der kommer til at vende ud af. Vi tager vores tomstok her, så finder vi lige midten på det her. Det heroppe, der er sådan et mønster i isolering, så man kan hurtigt lige se, hvor midten er.
Det er nu, vi skal bruge de lange skruer. Vi skal bruge 4 af dem. Det er simpelthen for at holde battet på plads, når den kommer op og vender på højkant. Vi har prøvet at lave en, hvor skruerne ikke er i. Det er ikke godt. Så vi måler de 30 cm ind. Og cirka sådan et stykke ind på battet. Og lige så den går under stoffet, så man ikke, eller så den går under isoleringen, så man ikke kan se den ud igennem. Og det samme ned i den anden ende. Og det får lige 2 mere her hen. Vi vender lige pladen om, fordi det var herom vi har brugt lim, så der er limrester på pladen. Det er ikke fedt at få på ydersiden af stoffet, så vi skal have vores stof. Vi skal bruge cirka 1,5 meter. Og husk nu, det er meget nemmere at klippe 15 cm stof af og smide ud, som det er at sy 5 cm på, hvis du mangler det. Den side, vi gerne vil have ud af, den vender vi nedad mod bordpladen. Vi har smidt vores stof op. Vi tager vores bat og lægger ovenpå. Vi vender den lige om med isolering ned imod stoffet nu. Og lige sætte en hånd på. Ja, og så bare her i et sted. Sådan. Vi tjekker lige, at vi har cirka lige meget plads i begge ender. Så vi er sikre på, at stoffet det er langt nok. Det skal jo gerne nå herop på oversiden og blive klippet fast. Vi skal have skudt vores stof fast. Vi tager igen en færdigsyet kant her. Den er dejlig nem at få til at passe. Så det skal ligge cirka her. Det giver den lige ind i midten. Bang! Trækker det pænt stramt til herovre. Og stramt, det er sådan, det er et vidt begreb. Og det samme i den anden ende. Og en kraft helvede at rende om. Brug nogle rigeligt med clips. Det er meget nemmere at få til at sidde pænt, når det sidder ordentligt fast. Vi har fået klipset siden her fast. Vi skal have det vendt om, så vi kan se, hvordan stoffet det kommer til at ligge om på den anden side. Så det der, det skal derhen over, og så skal vi have det her med en rundt sådan der. Så trækker vi lige den her ud over kanten, og så skyder vi det nedefra, fordi så kan vi nemlig hele tiden holde øje med, om vi får det strukket pænt ud, så det er pænt stramt over det hele. Vi starter igen ud, ligesom altid, i midten. Løfter lidt op i det, så vi kan strække det pænt ud heromme på den ene side, og så kan vi strække det henover. Og så kan vi trække det ned til her. Pas på ikke at trække for meget, fordi så ødelægger I kanterne på battet, og det er det, I skal kigge på. Vi trækker det pænt til her henover. Og nu skal vi bare lige koncentrere os om at få det til at være pænt. Lige på nogle få centimeter herinde. Bare lige her. Sådan der. Det ligger pænt her. Det ligger pænt henover. Vi tager vores klipspistol. En meget uheldig position. Og skyder det fast der. Så er vi simpelthen i gang.